It's not so nice to be called a monkey. I'm really not a racist. I'm the opposite. You write that I should go home. Those who are born here, we have to take care about. I am home. God aften. God aften. Hej, Stefan. Så skriver du, fordi jeg hader alt, hvad du og dine artsfæller står for. Vi ønsker jo en verden uden muslimer. En fredelig verden uden jeres svin til at ødelægge alle vores værdier. Men det var faktisk ment som en øjenåbner. Din klamme Fordi jeg mener, skaddyr kaldte du mig. jeg mener, at hvis man er så faktaresistent, som du er, og overhovedet ikke kan forholde sig til, hvad det egentlig er, der er ved at ske. Fordi jeg er jo i virkeligheden en bekymret borger, som kan se det skred, der er ved at ske i samfundet. Jeg prøver faktisk på at agere efter allerbedste evne, når der kommer mennesker udefra, som har så svært ved at opføre sig ordentligt. Så på et eller andet tidspunkt, så vil man se den almindelige danske borger blive rigtig, rigtig vred. Hvor er det vildt, at du kan give dig selv den ret til at snakke sådan til et andet menneske. Udelukkende fordi jeg har en muslimsk baggrund. Altså, vi har siddet og kun og snakket om muslimer. Muslimer er sådan, muslimer er sådan, muslimer er sådan. De mennesker, som er uintegrerbare, og som virkelig ikke ønsker at tilføre landet noget som helst positivt, som koster os milliarder af kroner. Hvordan forholder vi os til det? Rent samfundsøkonomisk, så er det bare så dårlig en forretning. Stefan, tusind tak. Jamen selv tak. Det er oprigtigt ment. Ja. Jeg er faktisk rigtig glad for, at du åbner døren. Fordi det her er ikke en nem samtale. I'm not sure that we will meet up again. I hope that we can meet each other. And he said yes, so I will come again.